Vi skal lukke nå en spørning om riksfællesskab i Østland. Hvordan har du støvende nu i 2020? Jamen, jeg er jo varm tilhænger af rigsfællesskabet. Det har min svigermor ikke rigtig fået mig fra endnu. Og det er jeg. Og man kan jo sammenligne det lidt med et ægteskab på den måde, at det kræver jo, hvis det skal bestå, at begge ægtefæller ved det. Og min holdning til det er jo, at det er jo Færøerne selv, der bestemmer, hvad for en position Færøerne skal have i forhold til Danmark. Og derfor ligger det jo også i kortene, at hvis man på Færøerne vil have en løsere tilknytning, eller have egentlig selvstændighed, så er jeg jo ikke den, der stiller mig i vejen for det. Men det er jo ikke noget, jeg ønsker. Altså, jeg ønsker, at vi skal holde fast i rigsfællesskabet mellem Danmark og Færøerne og Grønland. Vi har en mange 100 år gammel fælles historie. Vi har, som Sohn og jeg også er udtryk for, stærke familiære bånd. Jeg synes, at sammen bliver vi stærkere, men jeg har jo stor respekt for, at det i sidste ende er nogle beslutninger, man selv må træffe her. Heldur du, at Færøerne klarer sig som et selvstændigt land? Det vil jeg slet ikke gøre mig til dommer over. Altså, det er... Jamen, det vil jeg ikke, fordi at det er alene op til Færøerne selv at bestemme, hvad for en position Færøerne skal have. Og hvis man på Færøerne beslutter, at man vil have en endnu løsere tilknytning til Danmark, eller man ultimativt vil have selvstændighed, så er jeg ikke den, der stiller mig i vejen for det. Det må Færøerne selv bestemme. Det er ikke mit ønske. Jeg ønsker rigsfællesskabet. Jeg ønsker at holde fast i det, men jeg vil jo ikke stille mig i vejen for noget modsat. Jeg tror grundlæggende ikke, at der er nogen lande, det gælder Danmark, det gælder Færøerne, det gælder andre lande, der er jo ikke nogen lande, der kan klare sig selv, altså ved at vende ryggen til andre. Og senest kan vi jo se, at Island er på vej ind i EU. Min islandske kollega var i Bruxelles her i ugen, der er gået, og er meget, meget tæt på at have forhandlet optagelseskriterier færdigt. Så jeg tror ikke, at noget land kan klare sig ved sådan helt at lukke sig af og vende ryggen mod resten af verden. Men det er Færøerne selv, der bestemmer det. Solon, hvad siger du? Nu siger du, at du kommer fra en fullveldelsesart, men har du nogle allmänna meninger om sambandet mellem Færøer og Danmark? Jeg må sige, at det er nekva linjevillar, at her må føringar avgjøre selv, og det må være opp til det. Men her er det vil jeg så sige, at jeg har alltid leien som er nu, at man tenker mer og mer på seg spekler, at det er rett å være en affære. Altså, jeg har kort her og nå, og jeg vil tenke det hele på en gang. Det er alltid nok så store bøyt at tenke i munnen, men det er vi at tenke ett område inn, så det neste område inn, og så blir mer og mer selvstøv. Det er alltid en ordentlig smart idé. Heldur du så at Færøer skal tenke fullveldig enn affære i fremtiden? Ja, det är så spårningen. Alltså, hvis vi sammanluknar vi tar kommuner som jag sitter ju, så bygger vi lukka ikke folk här som bygger här i Färjön. Och vi tar en gång och bygger en svimmil. Alltså, så 50 000 folk är inte nek folk till att styra allt själva. Men alltså, hvis man kan klara det så tar jag hatten av. Lars, kan du ikke nu her til enda fortelle dere når det var Folketingsvalg? Jo, det gør der i november 2011. Jeg kan ikke helt huske datoen, men det er i november 2011, der er det 4 år siden, der var sidst. Der vil jeg ikke finde da. Det kan jeg bestemt ikke forestille mig. Nå, så før da takker jeg Lars Løkke Rasmussen og Solon Jakobsen Rasmussen. Tak for at du kom til Færøer, tak for at du kom med Kvon live. Tak for at du måtte komme. Tak for at du kom.